Jamen, velkommen til. Øhm, Jeg hedder Daniel, og jeg er kommet for at fortælle lidt om cybersikkerhed. Jeg vil starte med at præsentere mig selv, hvis jeg gider at skifte. Sådan der. Jeg hedder Daniel Storgård, og jeg er sikkerhedsrådgiver ved Dansk Brand- og Sikringsteknisk Institut. Jeg er nyuddannet katastrofe- og risikomanager fra Københavns Professionshøjskole, og jeg er sikkerhedsrådgiver her ved Dansk Brand og Sikring, hvor jeg primært sidder med beredskabsplanlægning, informationssikkerhed, risikovurderinger og resiliensopbygning. Jeg kommer fra Dansk Brand og Sikring, og vi har hovedkontor i Hvidovre, men har også lidt kontor rundt omkring i Danmark, Norge, Sverige og England. Og vi er 350 ansatte og arbejder primært med sikkerhed og sikring inden for brand og fysisk sikring, og alt inde i den dur. Har rigtig mange forskellige kurser og mange års erfaring. Programmet for i dag, det er, at vi skal tale om cybersikkerhed, men inden det vil jeg lige komme ind på, hvorfor at jeg er her i dag. Så lidt om cybersikkerhed, dens trusler osv. Lidt omkring, hvad cyberhygiejne er, og hvad det kan hjælpe med. Lidt om sikkerhedskultur. Lidt om cybersikkerhed ved Humatic. Og så vil jeg runde dagen af med lidt anbefalinger. Og så må I meget gerne, som nævnt, notere spørgsmål undervejs. Så hvis der bliver huller, så kan vi tage dem. Ellers så tager vi dem til sidst. Grunden til, at jeg er her i dag, det er fordi Humatic har deltaget i det, der hedder Modstandsdygtige DK, som er et projekt, hvor virksomheder har mulighed for at deltage i de her forløb i forhold til at øge deres modstandsdygtighed. Og nogle af de samarbejdspartnere, det er blandt andet Dansk Industri, Dansk Erhverv, Teknologisk Institut, og selv DVI, Force og Alexandra, og så er der også flere, og vi hjælper inden for forskellige områder, alt efter hvad virksomheden har behov for hjælp til. Og vi har så hjulpet med informationssikkerhed eller cybersikkerhed, og alt inden omkring, og primært inden omkring de mere compliance dele, og mere sådan politik og planer. Ikke så meget det tekniske inde i computeren. Grunden til, at vi lavede det her modstandsdygtigt og har startet det op, det er fordi, at mange virksomheder har de seneste år stået over for meget turbulente tider. Der har været alle mulige forskellige ting, pandemier, noget geopolitisk ustabilitet, som har påvirket nogle forskellige ting. Så man har ligesom set ind i, at virksomheder har brug for at udvikle evnen til at handle på de her uventede risici, og så omstille de her risici til nogle fordele, enten ved at udnytte dem på den ene eller anden måde, og så også det her med, at man kan omstille den her nuværende operationsform, som man blandt andet så under covid-19, hvor mange arbejdede hjemmefra. Men det vi skal fokusere på, det er cyber i dag. Når vi går ind og ser på cyber og trusselsbilledet over tid, eller ikke specifikt i forhold til trusselsbilledet over tid, så var der mange år tilbage, der havde vi ikke rigtig nogen decideret cybertrussel, fordi cyber var ikke på den måde eksisterende. Så når vi taler 80 år tilbage, så var det mere de her koldkrigsscenarier og atomkrig, der var den reelle trussel. Og den har så udviklet sig over tid, som vi er blevet mere digitaliseret. Og det er egentlig kun intensiveret i forhold til trusselsbilledet, i forhold til alle vores devices osv. Også i og med, at alle hackerne osv. er blevet mere dygtige til det, de gør. Men hvad er cybersikkerhed? De primære aktører og de primære trusler. Definitionen på cybersikkerhed, det er, at det handler om at bevare fortrolighed, integritet og tilgængelighed af data og informationer i cyberspace eller internettet. Så det handler lidt om, at vi skal prøve på at sørge for, at uautoriserede personer ikke får adgang til vores oplysninger, at de ikke går ind og retter i det, vi har, altså vores data og oplysninger osv., men også, at vi hele tiden gerne vil sørge for, at de data, vi lægger op, at de er tilgængelige for os selv. Nogle af de primære aktører, vi står overfor, det er sådan noget som fremmede stater, hvor vi lige nu ser Rusland og Kina som de helt store. Så er der nogle forskellige cyberkriminelle grupper, og så kan det egentlig også være os selv, der på den ene eller anden måde får lavet nogle menneskelige fejl. De primære trusler, de står for, det er sådan noget som cyberspionage, cyberkriminalitet, cyberaktivisme, destruktive cyberangreb, som eksempelvis malware og DDoS-angreb og phishing. Og nogle af jer kender måske allerede til de her
metoder og trusler i forvejen. Men dem vil I få en lille indflyvning i nu her også. Når vi går ind og ser på cybersikkerhed, så er det ofte et emne, der på en eller anden måde bliver undervurderet. Men alt det, og jeg tænker også meget af det, I sidder med og arbejder med til dagligt, det er data på jeres computer på den ene eller anden måde. Kundedata, forretningskritiske informationer osv. Vi har måske ikke så meget produktion hos jer, men mange af de ting, vi laver, er ligesom styret af data på den ene eller anden måde, og vi er afhængige af dem. Og derfor følger der også en sårbarhed med, fordi hvis vi ikke har vores data, så kan vi muligvis ikke arbejde. Så derfor kan man også sige, at driften af virksomheden er sårbar for de her tab, eller vi mister adgang, eller vi ligesom får korrumperet vores data. Og hvad vil det så betyde for jeres virksomhed? Nu sidder I som ingeniørrådgivning, som jeg lige husker det. Så jeg håber næsten, at I vil sige, at i forhold til de 2 spørgsmål her, så er I meget afhængige af jeres data. Men jeg håber også, at I kender jeres modstandsdygtighed over for cyberkriminalitet. Ellers så kommer jeg i hvert fald mere ind på det senere også. Hvem kan så blive ramt? Alle kan blive ramt. Både du og jeg som privatpersoner, men det kan også være virksomheder. Hvis vi går ind og ser på nogle af de lidt nyere sager, jeg har prøvet at finde her, så tror jeg, de fleste af dem er fra juni eller juli måned og frem til nu, hvor vi har et angreb på VW eller WS Audiology, som er et høreapparatproducent. Vi har falske mails fra Center for Cybersikkerhed i omløb. Vi har en række danske virksomheder, der er blevet ramt af mystiske cyberangreb. Blandt andet, jeg tror, Hjem og Fix var med ind over det her, også flere. Så har der Messecenter i Fredericia, som jeg husker det, også været ramt. Og så har vi IT Hotellet, som lå på Fyn. De eksisterer ikke længere på baggrund af det hackangreb, der ramte dem. Og det hackangreb påvirkede faktisk også Odense Universitetshospital. Og det fik omfattende konsekvenser for dem. Og nogle af de helt store, hvor det gik galt, de ligger så lidt år tilbage. Der har vi Mærsk, og vi har Demant. Mærsk blev ramt af et hackangreb, hvor nogen kom ind igennem en såkaldt bagdør, hvor det endte med, at rigtig mange Mærskes containerhavne, de stod stille. Deres skib kunne egentlig godt sejle, men rigtig meget af deres data var ikke tilgængelige, så de vidste egentlig ikke, hvad de havde på deres skibe. Så de stod i en situation, hvor de skulle prøve at få deres systemer op at køre. Det var ikke bare sådan lige, fordi at alle deres systemer var mere eller mindre online, undtagen et, som jeg har fået fortalt. Og på baggrund af at den ene del, der var offline, så kunne de begynde at genskabe noget af deres data. Men der var rigtig mange af deres fysiske ting, som ikke kunne genskabes, eller som kunne fortsætte som det var. Så de havde blandt andet 4.000 server, 45.000 PC'er og 2.500 applikationer, de var nødt til at skulle geninstallere eller opdatere. Det blev vurderet dengang, at det oprindeligt ville have taget dem et halvt år, men der blev fokuseret rigtig meget på at få dem tilbage på køre, så det tog dem kun 10 dage at komme tilbage. Men det kostede dem så også et større milliardbeløb. Jeg ved ikke, om det var 1 eller 2 milliarder, men det var i hvert fald et milliardbeløb, for at de var tilbage op og drifte igen. Så en rigtig, rigtig stor udgift. Og lidt det samme gør sig gældende for Demant. Det var dog bare et ransomware-angreb, hvor en medarbejder kom til at trykke på et forkert link, og så var der en der blev lukket ind i deres systemer, og lidt efter en måned, så har den her hacker arbejdet sig op igennem deres systemer og fået adgang til flere og flere rettigheder, og til sidst sad den her hacker med rettigheder på ledelsesniveau. Og herefter lukkede den her hacker bare lukket alt ned. Så den eneste måde, at Demant kunne kommunikere med hinanden, det var, at de kunne ringe til hinanden via WhatsApp eller noget i den stil. De endte så med at få bygget op igen, fordi de kunne genskabe deres data via backups, så de endte faktisk med ikke at betale nogen løsesum til den her hackergruppe her. Men det endte alligevel med at koste dem op mod en halv milliard.
og få genskabt det hele og komme tilbage og drifte. Hvis vi går ind og ser på trusselsniveauet, så Center for Cybersikkerhed, de kommer med deres trusselvurderinger. Og lige nu, når vi går ind og ser på cyberspionage, så er trusselsniveauet for cyberspionage meget højt. De primære aktører inden for cyberspionage, det er stater som Rusland og Kina. Hvis vi går mere ind og ser på Rusland, den måde de driver deres cyberspionage på, så er det primært i forhold til at mappe dansk infrastruktur, blandt andet. Hvis vi går ind og mere ser på Kina, så er det fordi de gerne vil have data og viden i forhold til at kunne videreudvikle på deres egne produkter. Og det er noget, der kører, når den bliver kvalificeret så meget højt, så er det fordi, det er noget, vi ved, der sker og sker hyppigt. Hvis vi går ind og ser på cyberkriminalitet, så bliver den også vurderet til meget høj fra Center for Cybersikkerhed. Og det er de her hackergrupper, der går ind og gerne vil have en eller anden økonomisk vinding på den ene eller anden måde. Og det ser vi både blive rettet mod både virksomheder, men også private personer. Så har vi cyberaktivisme. Den bliver vurderet til høj, fordi at dem der gennemfører cyberaktivisme, det er sådan noget som Anonymous, som har en lidt mere politisk agenda. Nogle af dem, de kan også godt være eksempelvis pro-russiske. Så hvis vi et eksempel kunne være, hvis vi træder forkert, så kan de godt finde på at gennemføre det, der hedder DDoS-angreb, hvor de lukker vores systemer ned. Jeg skal nok forklare senere, hvad et DDoS-angreb er, så giver det lidt mere mening i den kontekst. Truslen fra de destruktive cyberangreb, den er på middel, og det er også i forhold til de her statslige aktører, hvor vi siger, at de har kapaciteten til at gøre det, men på nuværende tidspunkt, der gennemfører de ikke de her destruktive cyberangreb med henblik på at skabe de her konsekvenser for de samfundsmæssige funktioner. Så det gør de ikke på nuværende tidspunkt, men de har kapaciteten. Og truslen for cyberterror, den er ingen. Cyberterror går egentlig lidt hånd i hånd med destruktive cyberangreb, men cyberterror er mere rettet fra terroristgrupper, og der bliver ikke vurderet, at de har nogle kapaciteter til at gøre det. Det kan godt være, at de har hensigten, men på nuværende tidspunkt vurderer cybersikkerhed ikke, at de har kapaciteten til at gøre det. Når vi så går mere ind og ser på de konkrete trusler, så har vi sådan noget som malware, og her er ransomware. For at forklare malware, så kan man sige, at det er en eller anden ondsindet software, der kan skade din computer på den ene eller anden måde. Det kan være, at de for eksempel prøver at stjæle dine data, ødelægge dine data eller dine filer, eller få computeren til at opføre sig mærkeligt på den ene eller anden måde. Når vi så ser mere ind i ransomware, så er det, at de lægger malware ind på din computer, som låser dine filer, og for at få adgang til dem igen, så skal du betale en eller anden form for løsesum. Og det er forskelligt, hvor stor den løsesum den selvfølgelig er. En anden trussel, det kan være phishing og andre social engineering angreb, CEO fraud, hvor de udgiver sig for at være Torvald for jeres eksempelvis, og beder jer om at lave en eller anden overførsel. Det kan være en form for turbedrageri, men også phishing ved at tilføre malware på computeren. Og det kommer også med et eksempel om lidt senere. Så er det hedder et DDoS-angreb, Distributed Denial of Service. Og det kan man sige, hvis jeg skal forklare det sådan på lidt lavpraktisk niveau, så er det, at der er nogle server eller nogle computere, der ligesom sender nogle der bliver ved med at sende forespørgsler til eksempelvis en hjemmeside. Og den vil sende så mange forespørgsler, at hjemmesiden den bryder ned. Så det vil simpelthen kunne gøre, at når de gennemfører de angreb, så vil de ikke eksempelvis kunne lægge en hjemmeside ned. Det kunne også være, at de sender mange forespørgsler til DSB's systemer eller til lufthavnens systemer, for ikke at kunne virke ordentligt. Og så er der også en trussel, der hedder både bevidste og ubevidste insider. Og det kan både være altså de bevidste, det er ligesom dem, der gerne vil ind og sørge for at få de her data på den ene eller anden måde. Men det kan også være dig og mig, som måske står og taler om et eller andet, som egentlig ikke
som vi egentlig ikke bør tale om i et eller andet bestemt forum, hvor der så står nogen og lytter og prøver på at finde ud af, hvad det er, vi taler. Et eksempel på phishing. Jeg tænker, at der er rigtig mange af jer, der modtager det her næsten dagligt på jeres mail eller på sms. Det kan godt være, at der er mange af jer, der sidder og siger, ja, det hopper jeg aldrig nogensinde i. Men så lad os forestille os, at de sender måske 100.000 af de her ud til en, hver gang de sender en phishing-mail ud, og der bare er en, der klikker, så har de rigtig hurtigt tjent ind det koster for dem at sende den her phishing-mail ud, eller phishing-sms. Så det har en stor økonomisk vending, selvom der er rigtig mange, der ikke hopper i, så er der altid desværre nogen, der hopper i. Hvis vi ser phishing fra den nigerianske prins, eller en eller anden rigtig, rigtig rig mand, den har vi nok alle sammen også haft på et eller andet tidspunkt, at de gerne, at man lige pludselig står til at skulle eje det halve af Nigeria, og få $1 million. Men kunstig intelligens er også begyndt at være en spiller inden for det her. Det her det er en phishing-mail, jeg har prøvet at lave ved bare i ChatGPT skrive, at den skulle udarbejde en phishing-mail. Den skulle være målrettet nogle medarbejdere i forhold til, at der er problemer med lønudbetaling. Og ved de 2 linjer, så fik jeg egentlig teksten fra kære medarbejdere, og helt ned til og med, vi beklager ulejligheden. Så det eneste, jeg egentlig hackeren her, vi skulle opdatere og finde selv, det er at finde jeres, jeres mailsignatur og tilpasse den, så den kommer til at ligne. Finde på nogle falske mails, som ligner jeres, men hvor det bliver sendt til hackeren. Og så indsætte det her link, falske link, hvor medarbejderen så klikker. Førhen, der skulle man klikke ind og give dem nogle former for data på sig selv. Men nu er det simpelthen lavet sådan, i bare det du klikker, så lægger de nogle filer ind på computeren, som så begynder at track dine aktiviteter. Så man skal virkelig passe på med de her phishing mails, og hvis de kommer, ikke tryk på noget, og så melde det videre op i systemet selvfølgelig, at nu har I modtaget sådan en mail her. Hvis det så sker, så kan man komme ud for, at hvis vi får trykket på linket, kan vi sidste ende ud med, at lad os sige det i virksomhedsøje med, at man skal betale, at de kræver en eller anden form for ransomware. Og det sker ofte igennem kryptovaluta, hvor man kan blive ledt hen til en side som den her, som hjælper en videre med, hvordan man ligesom får frem til de her bitcoins, hvis det nu er det, eller i hvert fald den her form for kryptovaluta, man får tilsendt. Men spørgsmålet er så, om man bare skal betale den her løsesum. Sådan. Det her spørgsmål vil jeg gerne have stillet, hvis vi kunne være fysisk samlet. Men jeg tænker, at der måske er mange af jer, der sidder og tænker, jeg vil bare ikke betale den løsesum her. Det giver ikke nogen mening. Aldrig nogensinde, jeg skal samarbejde med en hacker. Men der er lavet lidt dataindsamling på, hvor mange det egentlig er, der reelt betaler den her løsesum. Og ud fra den undersøgelse, der er lavet her, så siger de, at 32% faktisk betaler for at få deres data tilbage. 57 bruger deres backups, og 8 får deres data tilbage på en anden måde. Men alt i alt, så er det så 96, der faktisk får deres data tilbage. Jeg har regnet sammen på det. Der er 3%, der mangler et eller andet sted i den her undersøgelse af de blå, og hvor de mangler henne, det ved jeg ikke. Det er ikke en undersøgelse, jeg selv har lavet. Det er en, jeg har fundet. Når de så har betalt løsesummen, så er det 54%, der får deres data tilbage efter den første betaling. Men der er også rigtig mange, som bliver nødt til at lave en yderligere betaling. Om det er 1 eller 2, det siger den ikke noget om, men hackerne kommer til at kræve mere. Eller nogle gange så kræver de mere. Og så er det selvfølgelig også nogen, som bare nægter at betale. Og så ud af dem, der nu har betalt, der er der stadigvæk nogen, der ikke får deres løsesum tilbage. Eller ikke deres løsesum, der ikke får deres data tilbage, efter de har betalt deres løsesum.
Når vi så går ind og ser på, hvordan virksomhederne de bruger deres penge på cybersikkerhed, så kan man se over de seneste år, så har det været stødt stigende. Nu den her lavet, det er en amerikansk undersøgelse, men der er ligesom sket en stigning på næsten 100.000 millioner US dollars derover, og på hvad de investerer dem i. Og jeg tænker, det er nok nogenlunde af det samme for Danmark, at der bliver investeret mere og mere i cybersikkerhedsløsninger. Når man så ser på, hvor mange eller hvor stor del af budgettet det så er, så er det helt op på 10% af hele IT-budgettet, der bliver brugt på IT-sikkerhed. Når man så ser, hvor omkostningsfulde de her IT-hændelser har været, så har det også kun været en stigning de sidste 20 år. En meget kraftig stigning. Man bare kan se fra 17 til 18, den er nærmest fordoblet der. Og hvis vi kigger i den store krystalkugle, hvordan vi så vurderer, at det kommer til at udvikle sig hen over tid, jamen så bliver det mange dobblet inden for de næste 5 til 10 år. Så cyberkriminalitet bliver en større og større spiller, også ud fra hvad prognoserne siger. Så det handler virkelig om, at vi skal være klar, og vi skal vide, hvad det er, vi skal gøre. Men hvem er så egentlig den største trussel? Jeg har sat fingeren til at pege på mig selv og på jer, fordi det er den menneskelige faktor, der udgør den største trussel. Jeg har prøvet på at finde ud af, hvor mange procent det egentlig er, men jeg har ikke kunnet få noget reelt svar. Nogle siger 80%, og nogle siger 90%. Men den, jeg har mest konkrete kilder på, det er Dansk IT, hvor de siger, det er helt op til 90%. Så det er virkelig mange hændelser, der sker på grund af dig og mig. Når det så sker, og lad os sige derude ved virksomheden, så er det kun 20% af alle virksomheder, der har en beredskabsplan, som også involverer alle medarbejderne. Og man kan sige, at det jeg har været med til at lave her sammen med Thor eller Dorte og de andre, det er, at I har fået en beredskabsplan, så I ved, hvordan I skal starte jeres hændelseshåndtering. Men det er virkelig også mange af de små og mellemstore virksomheder, som bliver udsat, som går konkurs. Og det er der også lavet en dataundersøgelse på, at det er helt op til 60%. Så vi skal helst være så skarpe i cybersikkerhed, at vi ikke kommer til at stå over for en hændelse. Fordi så er der 60% chance, eller så er risikoen 60% for, at vi reelt går konkurs, hvis man skulle tage det hele sort på hvidt. Hvis vi går ind og ser på nogle af de andre trusler, der er, så er det jo ikke kun de onde hackere, men der er også alle mulige andre ting, der ligesom kan gå ind og påvirke os på den ene eller anden måde. Om det så er driftforstyrrelser eller fortrolighedsbrud, forretningshemmeligheder, noget omdømme, der bliver dårligt, det er selvfølgelig også en trussel. Men også sådan noget som det, at vi mister vores IT-udstyr, eller vores IT-udstyr fejler, er egentlig også en trussel for os. Mere specifikt mistet IT-udstyr, da det i de forkerte hænder også kan komme til at betyde noget ret omfattende. Man kan også sige sådan noget som strømafbrydelse også godt kan have, fordi hvis vi har en strømafbrydelse, så er vi heller ikke adgang til vores data eksempelvis. Men hvordan kan vi så være med til at mindske risikoen? Jamen blandt andet ved hjælp af cyberhygiejne og have en stærk sikkerhedskultur kan være med til at mindske den her risiko. Jeg vil starte med at tale lidt ind i cyberhygiejne. Cyberhygiejne, det er vaner og værktøjer, det hjælper med at beskytte brugere og organisationer mod cybersikkerhedstrusler. Og man kan egentlig sige, at cyberhygiejne, det er det svarer til at have en god personlig hygiejne. Det er de her rutiner, vi gør hver dag. Vi går i bad, vi holder os rene. Man kan ligesom sige, at det er lidt det samme, vi skal gøre. Vi skal have de rigtige rutiner i vores arbejde med data, men også med vores computer, som gør, at vi ikke udgør en trussel. Måden man kan gøre det på, det er blandt andet med at have nogle stærke adgangskoder. Sikker Digital og Center for Cybersikkerhed, de har nogle anbefalinger i forhold til, hvordan de ser, at en stærk adgangskode skal være. De går ind og siger, at det minimum skal være 12-15 tegn. Det skal indeholde store og små bogstaver, gerne en blanding af bogstaver, tal og specialtegn. Det skal være usædvanligt og svært at gætte,
og så skal det helst ikke indeholde oplysninger, der kan associeres med dig selv. Derudover så skal I ikke genbruge adgangskoder. Og så er det rigtig, rigtig godt, hvis man kan finde et eller andet system, der fungerer for en selv. Jeg bruger blandt andet, altså for at have et avanceret kode, så har jeg tidligere brugt, da jeg fik børn, der brugte vi rigtig meget tid på at synge børnesange. Og der var ligesom 5-10 forskellige børnesange, vi altid cirkulerede i. Det kan være se den lille kattekilling. Og så tager man specifikke bogstaver, altså for eksempel se den lille, så er det SDL. Så kattekilling, den kan man måske lave som et helt ord, og så måske et eller andet bestemt år, hvor den nu er lavet, eller man sang den første gang, eller et eller andet den stil. Men find et eller andet system, der fungerer, fordi der er rigtig mange forskellige passwords, hvis vi ikke skal genbruge vores adgangskoder på forskellige devices. Så det kan også være svært at holde styr på det hele. Og man kan også få det, der hedder man kan også få hjælp til det ved at have nogle, en password manager, der kan holde styr på passwords for en. En anden del under cyberhygiejne, det kan også være sådan noget som multifaktorgodkendelse. Multifaktor, det er karakteriseret ved, at brugeren får adgang med sit brugernavn, suppleret med 2 af de 3 følgende eksempler her. Det er noget, brugeren ved. Det kan eksempelvis være jeres adgangskode. Så kan det være et nøglekort, hvis vi går tilbage til den gamle dags med NemID, så havde vi vores nøglekort. Det kan også være en token på den ene eller anden måde. Men det kan også være en eller anden form for biometrisk ansigtsgenkendelse. Det nye er nok mere i forhold til MitID, det er, at man eksempelvis skriver sin adgangskode, og så scanner man den her QR-kode med sin telefon, eksempelvis. Så fra man anvender multifaktor, så kan kravet til adgangskoden godt sænkes, fordi at multifaktoren er ligesom et ekstra lag af sikkerhed. Så kravet til adgangskoden kan godt sænkes, så frem man anvender de her multifaktorer. Så en anbefaling er virkelig, hvis I har mulighed for det, så anvend multifaktor på jeres devices. Det næste ting under cyberhygiejne, det er sådan noget som sikkerhedskopiering af data. Og det vil vi så vidt muligt gerne gøre for at undgå at miste vores data 100%. Hvis vi går mere ind i det private, så kan det eksempelvis være, at man har man sikkerhedskopierer sine billeder eller dokumenter, og hvad det nu ellers skulle være, til en ekstern harddisk eller på en cloud-løsning oppe i sky. Men på arbejdspladsen der er det mere en cloud-løsning, hvis det er det, eller hvis man har en on-premise server, hvor man kan lægge det ned på den eksempelvis. Og så ved jeg, at der er nogle virksomheder, som stadigvæk tillader eksterne harddiske, men det er ikke alle, der gør det. Og så en god huskregel, det er at sørge for at tage sikkerhedskopier med jævne mellemrum, for man ved aldrig, hvornår at man står i en situation, man har behov for at skal bruge data. Så også få lavet en rutine inden for det. Og der er rigtig mange programmer, der gør det automatisk, men der er også nogle, der ikke gør det. Det næste, det er awareness og adfærd. Vær opmærksom på de her phishing og det her social engineering. Undgå at klikke på ukendte links og åbne vedhæftede filer. Og undgå at åbne suspekte mails. Men det er ikke kun at undgå, men det er selvfølgelig også at vide, hvordan det er, de ser ud. Så er det en god idé at låse computeren, når man forlader den. Det gør man simpelthen for at undgå autoriseret for adgang til de filer, som kun du måske har adgang til. Eller nogle oplysninger. Efterlad ikke computeren eller enheden under opsyn eller uden opsyn. Hvis du for eksempel er længere væk, eller væk fra din computer i længere tid, ved kundebesøg, så kan de sætte en USB i værste tilfælde, ikke fordi at nu vil jeg ikke male fanden på væggen, men det er mere i best practice i forhold til, at man holder sig selv sikker, og det er sin egne, og det er ens eget ansvar at stå på sikkerheden. Og så kan det også være sådan noget som at placere enheden synligt, altså at man skal undgå at placere enheden synligt i bilen. Og vigtigst af alt, brug ikke ukendte USB-drev. Så hvis I finder et USB, der ligger ude på parkeringspladsen, så skal I ikke tage den med ind og stikke den ind i jeres computer. Det afleverer den til en autoriseret personale, der ved, hvordan man skal håndtere den. Og en af de vigtigste,
jeg i hvert fald synes er vigtigt. Det er at sørge for at rapportere den her mistænkelige aktivitet. Hellere rapportere en gang for meget, end en gang for lidt, fordi så kan vi altid tage et bestik i hvordan vi skal håndtere den enkelte situation. Hvis vi går ind og ser på sikkerhedskultur, så er sikkerhedskultur de her fælles værdier og vaner og opfattelser, som har betydning for dem, der arbejder i virksomheden. Den stærke sikkerhedskultur den hjælper med at minimere risici og fremme et sikkert arbejdsmiljø og skabe en organisation, hvor sikkerhed er en naturlig del af alle aktiviteter. Og det hele starter ved ledelsens engagement. Ledelsen kan så vidt muligt gå forrest og være det gode eksempel. Og så skal ledelsen vise, at de prioriterer sikkerhed. Og det er ikke nødvendigvis, at man skal ud og punke medarbejderne, men man skal gøre det på en eller anden sund måde, hvor man gør det dialogbaseret, så medarbejderne har lyst til at præstere og være cybersikre. Det er sådan noget som kommunikation. Jeg har lavet lidt inde på det før. Sørg for, at der er en åben kommunikation om de her sikkerhedsproblemer. Jo mere der bliver talt om det, jo mere bliver der også skabt, jo mere vidensdeling bliver der også, jo mere vidensdeling er der også. Og på den måde får man også skabt en sund kommunikation i forhold til de her cybersikkerhedshændelser. Prøv at tale om cybersikkerheden i hverdagen. Hvad oplever de? Nu har I fået en eller anden mærkelig sms fra DAO eller fra en anden leverandør, hvor I ligesom kan se, at det her det er fandme mærkeligt. Har I set den her? Hvor ofte får I det? Men det kan også være ting, der bliver tilføjet på dagsordenen for personalemøder, eller eksempelvis om der er nogen, der har oplevet noget, for at gøre det lidt mere åbent at tale om. Som sagt, tal åbent om fejl. Vi lærer kun ved at dele med hinanden. Så er der sådan som læring og udvikling. Jamen læring fra fejl, som nævnt, og nærved hændelser, det er med til at vi kan opdatere vores sikkerhedsprocedurer, så vi kan forbedre dem. Så vi hele tiden er opdateret i forhold til den nye måde, eller den rigtige måde at gøre det på. Sørg for at uddanne og træne både ledelse og medarbejdere. Nu har jeg kun skrevet medarbejdere, men det kan man gøre, det man jævnligt uddanner, så træner man også for at forbedre medarbejdernes kompetencer, og det gør også, at medarbejderne bedre kan erkende de her risici, og ved, hvordan de skal håndtere dem i sidste ende. Så er det vigtigt at evaluere de her risici løbende, og så indføre de passende sikkerhedstiltag. Når vi så går ind og ser mere om cybersikkerhed ved Homadic, så har det arbejde, jeg har været med til at lave her, det har ligesom udformet sig i en IT-politik, en IT-beredskabsplan og nogle IT-sikkerhedsregler, som jeg håber, at I alle sammen mere eller mindre har stiftet bekendtskab med på nuværende tidspunkt. Hvis vi går ind og ser på IT-beredskabsplan, den er som udgangspunkt egentlig mindet på beredskabsgruppen og de ting, de skal gøre. Men de dele, I skal være opmærksom på IT-beredskabsplanen, det er den første respons, der I skal stands ulykken. Så det er sådan noget som at lukke computeren eller trække stik ud, hvis I sidder ved en bærbar. Så vi skal ligesom have isoleret hændelsen, så den ikke kan sprede sig unødigt. Og jeres næste trin er, det er, at I skal kontakte beredskabsgruppen. Torvald, Bente, Niels eller Dorte. Jeg ved ikke, om den liste er blevet opdateret siden sidst. Og derefter så vurderer beredskabsgruppen egentlig, hvordan I skal forholde jer herfra. Er det en ny computer? Er det, vi lukker det hele ned og skal genskabt data? Det styrer beredskabsgruppen i samarbejde med de her eksterne parter, de tager ind i det. Så lidt i forhold til IT-sikkerhedsreglerne. Og det her det er et uddrag af de vigtigste punkter. Jeg kommer ikke dem alle sammen igennem, men den ligger også gerne ligge hos jer et eller andet sted. Hvis vi går ind og ser på adgangskoder, så skal jeres mobiler være forsynet med en adgangskode, så frem der er adgang til Homadics Outlook på den. Når I anvender mobilen som hotspot, så skal der anvendes en kode til dette, og det skal overholde Homadics passwordregler, og det kommer herefter. Og det samme er gældende for PC'en. Den skal også være forsynet med en adgangskode, som overholder Homadics passwordregler. Passwordreglerne, det er, at det ikke må kunne associeres med selv. Det skal indeholde mere end 8 karakterer, og det skal indeholde store og små bogstaver, tal og specialtegn, og det skal udskiftes hver 6. måned. Så vi har vurderet her, at det ikke er nødvendigt at følge Center for Cybersikkerhed og Sikker Digital, men vi har ligesom skruet ned til at være 8 karakterer, fordi vi ligesom
I anvender alle de her forskellige typer af tegn osv. Hvis man ser på PC'en, så må den ikke efterlades synligt i en længere periode, og skal den ikke ligge fremme i en bil ved kundebesøg eksempelvis. Så gem den væk, så den ikke er synlig. Når vi bruger vores devices eksternt eller derhjemme, prøv at indsætte diskretion til hensyn til jeres kundeinformationer, så det ikke er alle, der lige kan se over på skærmen, og så måske få en eller anden information om den kunde, I nu kender. Og så skal I være særlig opmærksom på at låse jeres computer, og ikke efterlade den uden opsyn. Og så vil jeg gerne sørge for at prøve at gøre cybersikkerhed til en leg. Nogle af de steder, jeg har været, jeg har en baggrund i forsvaret, så det kan også være, at vi kørte det lidt på en lidt hård måde. Men vi prøvede så vidt muligt at gøre det sjovt at arbejde med cybersikkerhed. Det var blandt andet ved, at hvis jeg gik fra en ulåst computer, så var der måske en kollega, der åbnede et Word-dokument og skrev en eller anden besked til en: hey, husk nu at lukke din computer, nu fører jeg 1-0. Du giver kage, når vi rammer 3. Så prøv på at gøre det til en leg, og gøre det til en sund ting, og hjælpe hinanden med at låse jeres computer også. Tal om det. Ja, præcis. Så det var faktisk mere eller mindre mit oplæg til jer. Så vil jeg sige tusind tak for jeres tid. Håber I har fået lidt ud af det. Ellers er jeg stadig meget velkommen til at skrive. Hvis I ikke lige kan huske min mail, så kan I få den igennem Torvald eller Dorte eller Niels. Så kan de i hvert fald skubbe jer i min retning, hvis der I gerne vil have svar på et eller andet specifikt spørgsmål ud fra det, vi har været igennem i dag.